Lad os prøve at kigge lidt på det her e-mail besvarelsessystem. Så her er det kategoriseret de her e-mails efter vores flow, vores AI-sortering her. Og hvis vi prøver at se på, hvordan den svarer, så laver den meget af de her AI-svar, som både har sådan lidt mange emojis og sådan lidt mærkelig syntax her. Så hvis vi bare prøver at klikke discard på den her, som vi ikke kan lide, og måske også bare den her, og så kan vi prøve at designe svarene lidt bedre. Så hvis vi siger undgå at bruge emojis og de her mærkelige tegn, svar naturligt som et menneske. Så lad os prøve at sætte dem ind her. Og så se, om den kan svare lidt mere naturligt. Bare køre den igennem her. Run flow. Lad os prøve at se. Peter Sørensen. Så lad os prøve at se Nikolaj Hansen. Og så kan vi se, at den er blevet lidt mere naturlig. Ja, det ser egentlig meget fint ud. Så den er god.